Det her er Hovedrup Å. Ud for Karlsmosen, vådområdet Karlsmosen. Vådområdet er etableret for præcis 10 år siden, 2001. Og formålet med at etablere vådområdet, det var at reducere kvælstofudvaskningen til grundvandet og havet. Og det sker på den måde, at det stillestående vand i jorden her ved bredderne i sumpen og ude mellem sivene. I sumpen, altså den vandmættede jord, der vil der komme nogle specielle bakterier, som omdanner det vandopløselige kvælstof til luftformig og dermed uskadelig kvælstof, i det luften jo i forvejen indeholder 80% kvælstof. For at sikre sig, at vandet blev stående i sumpen længst muligt, så bakterierne kunne nå at arbejde, så blev vandstanden i Hovedrup Å her hævet med en meter eller halvanden meter, det kan jeg ikke lige huske. Og den blev snoet, så den fik et langsommere løb. Og det var faktisk ikke meningen, at åen skulle renses op. Det er den jo sådan set blevet tidligere. Det var en kanal førhen. Men nu skulle den jo netop ikke renses op, for at man kunne få den kvælstofrensende effekt. Men i år er der blevet renset op med en gravgrub. Vi kan se de renskårne kanter her. Og her er det, der er gravet op. De dyrkede jorder ligger temmelig langt fra vandløbet, og de ligger højere, så de kan ikke komme til at lide vand. Selvfølgelig undtagen de jord, hvor der er ekstremt meget nedbør, men derfor er der ingen grund til at gå i panik og begynde at ødelægge hele renseanlægget her. Der er jo gravet rigtig meget op. Nu siger jeg, at man har ødelagt renseanlægget. Det er sådan noget, jeg en hypotese, jeg har. Men det var ikke meningen, det skulle renses op. Det var regnet ud, at det skulle fungere på den her måde. Og lodsejerne har fået store kompensationer for at afgive vådområdet. I øvrigt for noget jord, der i forvejen ikke kunne dyrkes mere, fordi der var blevet pløjet i 50 år, sådan så mulden var forsvundet. Det er i dag den 4. november 2011. Og vandstanden er meget lav derude i vådområdet, selvom det er november, det har regnet meget. Men det er jo fordi, at vandet løber ud her. Søen ligger jo højere end åen her. Og det har ikke været meningen, at vandet skulle løbe ud her. Planen var jo netop, at vandet skulle være højere derhenne, sådan så den yngel til ørder, som bliver sat ud, at den ikke skulle forsvinde deroppe og blive snuppet af hejerne. Åen er jo blevet meget fint slynget her. Her siger man overgangen mellem sump græsserne og så almindelig græs. Her i søen i Karlsmosen, der er der ingen vandplanter på bunden, og det har der ikke været i mange år. De første par år var der vandplanter. De første år var der fuldstændig tæt af hornblad, den der akvarieplante der. Der er sådan en mudder bund med sumpgas. Der er sådan nogle alger nede på bunden her. Nu er de her små stjerne, et eller andet, det hedder, kommet op. Men vi er også langt hen på efteråret. Det er meget længe siden, der er blevet sprøjtet mod ukrudt. I starten af vådområdet var her, der vrimlede det med de her snegle, mosesnegle med det lange sneglehus, også skivesnegle. Der er dødt for liv, planter og dyr i vandet her i søen. Der er heller ikke ret mange fugle mere. Det er jo klart, når de hverken har planter eller dyr til at leve af. Dunhammer gror jo, men det er jo så, fordi den jo har rødder heroppe, hvor pesticiderne, ukrudtsmidlerne, som er i vandet fra markerne,
dække, der kan de suge ren næring derop.